Hej og velkommen til videnskaben.dk. I denne uge har vi om lys og farver. Mange af jer går sikkert rundt og tror, at lys bare er hvide stråler, som bliver sendt op fra solen af ned til jorden for at lyse verden op. Men det vil vi i dag bevise, at det ikke er. For derimod så består lys af alle farver, og farver består af lys. For at bevise, at lys er farver og farver er lys, vil vi vise jer to forsøg. I det ene forsøg vil vi bryde lyset for at bevise, at lys det består af farver. I det andet forsøg vil vi lægge farverne sammen for at bevise, at farver det består af lys. Til vores forsøg skal vi bruge strøm. Strøm får vi fra vores strømforsyning. Til vores strømforsyning tilslutter vi et lysapparat. Og når vi skruer op på volten på strømforsyningen, tænder pæren lysapparatet, og der dannes en bred stråle ud fra åbningen i midten. Men da vi gerne vil vise, hvordan lys brydes i farver, vil vi gerne samle alt lyset i én stråle. Det gør vi ved hjælp af en plastikplade med et aflangt hul i bunden. Plastikpladen sætter vi ind foran åbningen i midten, og der dannes en samlet lysstråle. Den kan I se her. Lysstrålen vil vi gerne bryde, og det gør vi med et prisme. Prismet sætter vi ind foran lysstrålen, og det afbøjer lyset. Afbøjningen af lyset danner en lille farvespektrum, som kan ses på midten af billedet. Grunden til, at man kan danne et farvespektrum ved at bryde lys, er, at farverne har forskellige bølgelængder, og derfor også forskellig styrke. Styrken afgør, hvor hurtigt de afbøjes. For eksempel er rød ikke lige så stærk som blå, og det afbøjes derfor før. Farverne indretter sig efter, hvor hurtigt de afbøjes i en sådan rækkefølge. I det her forsøg bruger vi det samme lysapparat, som vi gjorde sidste gang, men denne her gang åbner vi to klapper, som sidder ude på siden af apparatet. Nu kommer der derfor lys ud af 3 åbninger. På indersiden af klapperne er der spejle. I spejlene kan lyset reflektere sig. De 3 åbninger, som vi så før, dækker vi med farvet glas. Det midterste bliver dækket med blå, det venstre med rød og det højre med gul. Spejlene bruger vi nu til at reflektere det farvede lys ind mod midten. Det farvede lys overlapper hinanden og danner det hvide lys. Og dermed har vi bevist, at lys er farver og farver er lys.